Onsdag og torsdag solskin og temperatur op til 15 grader. Tak for den vejrudsigt. Så nu skal der uddeles øretæver her i studiet. Ja, her ser I den danske mixed martial arts kæmper Nicolas Sharpshooter Dalby. Han har netop skrevet kontrakt med verdens største MMA-organisation, UFC. Det er betegnet som kampsportens Champions League. Godmorgen og velkommen til dig, Nicolas. Godmorgen, tak. Og tillykke med den rigtig flotte kontrakt, som du har fået landet. Tusind tak. I den her uge der blev det offentliggjort, at du skal til Brasilien 30. maj. Og der skal du kæmpe din første kamp. Og det er mod Eliseo dos Santos. Det er det, han hedder, ikke også? Yes. Ja, lige præcis. Det her med, at jeg nu siger, at det er kampsportens Champions League, og det svarer, du siger selv, det svarer til Kevin Magnussens sæde i Formel 1. Ja. Altså for os, der ikke kender MMA så godt, prøv at forklare, hvorfor det er så stort, det der, du har fået her. Jamen, det er så stort, fordi at UFC, som jeg skal kæmpe i, det er den sådan, højeste liga, man kan komme ind i. Og jeg er den anden dansker nogensinde i historien, som får lov at kæmpe i UFC. Så det siger lidt om, hvor stort det er, at der kun vi har ret mange kampsportsudøvere, men jeg er så kun nummer to, der får lov til det. Hvis nu du lige kan fortælle sådan lidt om, hvad MMA egentlig er for noget. Hvad er det for en sportsgren? Ja, man kan måske sådan kalde kampsportens svar på en kendt overraskelse. Der er sådan noget thai-boksning og noget kickboksning, og der er noget brydning, og så er der noget jiu-jitsu, og så er det hele bare kombineret i en stor pærevælling. Er der nogen regler? Altså, fordi meget så tænker man, at I bliver lukket ind i det her bur, og så må I simpelthen bare slås nærmest til blodsprøjter. Er der regler? Ja, det er der. Der er rigtig mange regler. Og det er ikke sådan, at vi bare får lov at slås til at blod, det sprøjter, heldigvis. Og først og fremmest, grund til, at vi kæmper i et bur, det er faktisk af sikkerhedsmæssige årsager. For kæmper man i en boksering, og man bruger brydning, så kan man faktisk glide ud mellem rebene. Ja. Og sådan en boksering er hævet 1,5 meter over jorden. Hvis man så står ovenpå den og falder ud, så kan man godt slå sig ret meget. Men så er der også en masse regler. Man må ikke for eksempel prikke i øjnene, man må ikke hive i håret. Sådan nogle bissetricks. Jamen dig, når du har skæg. Man må ikke hive i dit skæg. Man må heller ikke hive i skægget. Nej. Og så må man heller ikke, man må ikke angribe ryggen og bagsiden af hovedet. Simpelthen for at undgå skader på ryggraden. Okay. Så man må heller ikke kaste folk, så de lander oven på hovedet. Nej. Så der... Du ser jo faktisk altså også fint ud i ansigtet. Altså, du ligner ikke en, der har fået mange skader af at slås på den måde der. Har du får ikke smadret næsen og øjenbrynene og sådan nogle ting? Nej, altså i løbet af de 10 år, hvor jeg har trænet MMA, der har jeg fået en flænge på hvert øjenbryn, og så i min sidste kamp, der brækkede jeg min hånd, men det var fordi, jeg slog forkert, okay. Og ikke min modstanders skyld. Så, og det er fordelt over, jeg er i alt 15 års kampsport, så sammenlignet med mange andre idrætsgrene, så er det faktisk meget stille og roligt. Det er sådan 10 år siden, at du begyndte på det her MMA, og du har din baggrund i karaten. Så du kan altså lave nogle syge spark, og du har taget Jakob med, som er din sparringspartner. Vi skal lige se lidt af... Er du klar, Jakob, derovre til at få nogle venlige tæsk? Vi skal lige se lidt af, hvad det er, du kan. Yes. Hvad vil du begynde med at vise os, Niklas? Jamen først så vil jeg vise noget, som er ret unikt for MMA. Det er jo den her blanding af både de stående ting og det, man kalder brydning eller clinch, og så gulvkamp. Så det første, jeg vil vise, det er det, man kalder en double leg takedown. Okay. Og så bruger jeg nogle slag til ligesom at aflede hans opmærksomhed og komme ind, så jeg kan få ham ned på gulvet. Ja, og kæmper man med handsker? Ja, det gør man. Som professionel, så kæmper man med sådan nogle handsker, som jeg er ved at tage på lige her. Ja. Lige gad. Sådan der. Det går fint. Som er forholdsvis tynde i forhold til boksehandsker, men de har med åbne fingre, så man kan gå ind og tage fat, for eksempel. Ja. Men hvis du bare kommer herover. Så det første, jeg vil vise, det er en double leg takedown. Så jeg starter ud med ligesom at lige aflede hans opmærksomhed med nogle slag her. Kommer ind her, løfter ham, får ham ned på gulvet. Og så kan jeg herfra komme op her og begynde at slå og måske bruge min albuer. Ja. Så der har man den her overgang mellem det, man kalder kaldboksning, og så går man over i brydningen, ja. Og så går man over i gulvkamp. Men det går lynende stærkt, ikke, når det er under en kamp? Eller hvad? Jo, hvis man skulle gøre det lidt hurtigere, så kunne vi gøre det sådan her. Jeg gerne noget, ja, og så er der bare ikke nogen puder, når det så lige... Nej, så er der ikke nogen puder. men du er jo kendt for din spark. Vil du ikke prøve at vise os spark? Ja, lige præcis. Jeg kan vise to spark. Jeg har som sagt baggrund i karate, så den måde, jeg sparker på, er lidt anderledes end de fleste. Men den første kombination med venstrebenet,
Lige præcis. Så slår jeg et jab og et kryds, og så kommer jeg op med venstre ben. Det går lidt hurtigt. Hold da kæft, der er smæk på, mand. Er du sindssyg? Og så... Jamen, så. Nicolas, du må faktisk godt komme tilbage. Du overlevede Jakob, fordi jeg kunne godt tænke mig, at du lige kommer op og kigger. Vi skal se et klip, hvor du faktisk sparker Kirillov, ukraineren. Ja. Prøv lige at se med her til jer, der ikke har set det. I mean, the volume of kicks that he's taken to the legs and to the body. A tremendous... Ja, det er helt vildt det der. Jeg bliver nødt til at spørge. Han ligger jo ned. Du har jo sparket ham, og han ligger ned. Ja. Og så kaster du dig alligevel over ham. Hvorfor det? Det er, fordi kamplederen ikke har skrevet ind endnu og stoppet kampen. På det tidspunkt har kamplederen, han er opmærksom. Man kan se, at han reagerer, men han kan også se, at Kirillov ikke er helt færdig. Og i MMA, der er det sådan, at man må fortsætte, indtil man selv eller modstanderen ikke forsvarer sig intelligent. Mm. Hvis man sammenligner med for eksempel boksning, så er det anderledes på den måde, at i boksen, der kan du faktisk blive stået i gulvet, og så får du lige 8 sekunder, så kan du have fået en hjernerystelse, og så får du muligheden for at blive stået i gulvet igen. For du må kun stå op og slå hinanden i hovedet. Okay. Og her, det ser mere brutalt ud, men det er faktisk svært at slå hårdt på nogen, der ligger ned. Så her, der undgår man ligesom den der chance for dobbelt konfekt med hjernerystelser for eksempel. Altså, hvis nu du gik ned på hovedbanen her, når du skal hjem, og der var nogen, der kom og provokerede dig og trængte op i et hjørne, hvor stor forskel er der så på dig i sådan en privat situation, og så når du er inde i buret der? Altså, der er meget stor forskel. Når det handler om sådan, altså privat, når jeg ikke er i et bur, så for mig så er det bedste til at forsvare, det er 400 meter sprint. Ja. Men klart, når jeg skal op og kæmpe, så for mig er det en sport. Så jeg tror, jeg ville blive så fokuseret og tændt, som jeg er, uanset om det var badminton eller curling, for den sags skyld. Og vi kæmper jo også kun 3-4 gange om året, så når man går ind, så er det ligesom sådan 2,5 måneders træning, der skal komprimeres. Ja. Så derfor bliver man sådan lidt mere tændt og klar. Og plus, at man skal gøre sig klar til at gå ind i bur og stå over for et eller andet frødende muskelmonster, som har lyst til at rive hovedet af. Det var ikke noget for mig. Nu skal du leve af det her. Ja. Det er i hvert fald planen. Hvad skal der til? Hvor meget skal du vinde, for at det kan være en levevej for dig? Jamen sådan lige umiddelbart, for at det sådan rent økonomisk kan løbe rundt, så skal jeg helst kæmpe 2 gange om året og helst vinde de 2 gange. Hvis jeg kæmper 3 gange om året, så er det også godt. Men det er også derfor, jeg blandt andet har nogle sponsorer, som hjælper mig lidt. Ved du hvad, vi glæder os rigtig meget til at følge dig i første omgang 30. maj, når du skal i din første kamp for din nye organisation. Yes. Tak skal du have, og ingen kom til skade. Dejligt. Vi glæder os til at se mere til dig. Held og lykke, Niklas. Hej. I år der fik Aarhus 3 nye stjerner i Michelin-guiden, men ud over det, så blev der faktisk kun drysset Michelin-stjerner ud over københavnske restauranter. Denne her nye guidebog, der hedder White Guide, den har derimod samlet